Attention. Hey. Hey, skruetrækker. Ja, der man. Front dig, dommer. Hvad satan? Hvem kommer nu der? It's just me. Yes, I'm Lars Ulrich from Metallica. Yes, very famous. Yeah, you want an autograph? I can autograph you something if you want. I'm serious, dead serious. For kæft med det, Lars Ulrich. Nej tak, Lars Ulrich. Jeg klarer den lige. En skruetrækker. Jeg tænkte på, vil du med ud og spille håndbold? Sådan senere? Ja, det bliver nej. Det gider jeg sagt. Jeg skal sgu ikke spille håndbold. Det må du sgu selv klare. Jeg skal sgu også spille nu. Så du kan kræfte mig helt. Du må helt godt, ikke? Tak. Lige måde, altså. Sådan. Ja, lige måde, du ved. Sådan helt omkring dig. Hej. Ja, det er fint, bro. Vi ses. Hvad fanden er nu det? Det er så ben meget mig, dog. Garnier Fructis. Her er den nye Nordic Hair Care Strengthening Shampoo. Hvis du altså vil vide det. Nej tak, du. Dollars. Hvad vi sgu ikke vel, det var bare en indskyldelse, at der kom en, og så var det kraftedme dig, ikke? Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Jamen, jeg er jo Garnier Fructis, mand. Strengthening shampoo fra Nordic Hair Care. Herre nederen, mand, så smutter jeg bare igen. Tak. Hvad? Er det her, der er fest? Sig mig, hvad fanden er det, de snakker om, mand? Der er sgu da ikke fest her. Og der må være sindssygt, mand. Det er tirsdag. Ja, yeah, mand. Det er tirsdag. Det er lille fredag eller sådan noget. Det er pissefedt. Der må da være komplet hjernedød. Det er sgu da unice. Her er Øfren, mand. Så stikker jeg igen. Hold det fast. Jeg tænkte på, vil du have noget te? Ej, god fanden vil jeg da ikke have te, mand. Og stopper i kraft, edmer. Jeg skal sætte mig ikke te. Jeg skal ikke holde fest. Jeg gider kraft, når man ikke spiller en håndbold. Jeg gider ikke bruge noget af det der fucking shampoo. Hvorfor skulle du da også bruge shampoo? Du har ikke noget hår. Du er skaldet. Skal du gøre nær? Kan du tage den her, du? Ja, dig. Du godt. Du fucker helt af. Jeg skal ikke kræfte mig kold fest nu. Det er dig. Skal jeg? Der er ondt om lige med at lære dig det. Kan du kræfte mig? Så bliver du fandme at slå, ikke du? Ej, det gider jeg sgu ikke være med til. Jeg vil altså ikke slås. Nu går jeg. Nu på tide. Nu gider jeg kræfte mig ikke mere. Jeg går hjem. Jeg går kraftigt. Jeg lover dig for at kraftigt. Nu går jeg sæt med hjem. Farvel. Kæft, jeg nåede ikke så langt, mand. Du kan ikke kaste en vatpæk. Og for satan. Hey, du kastede mig, mand. Go, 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 go.